Jeg startede helt stille og roligt med at spille musik, da jeg ligesom begyndte i folkeskolen. Og jeg begyndte at spille trommer. Og det var det var vildt nice. Men det var ligesom bare noget, vi sådan... Ja, det var sådan lidt... Det var bare musikskole. Men så begyndte jeg ligesom at blive bedre og bedre til det, og så begyndte jeg at høre... Altså begyndte at interessere mig lidt mere for musik. Og jeg tror, at sådan... Så på det tidspunkt var der ikke så meget musik, men sådan følte jeg med sådan rigtige instrumenter og rigtige trommer, så jeg begyndte at høre meget sådan rock og sådan lidt gammel musik, hvor jeg ligesom kunne spille til. Og i takt med, at jeg blev bedre og bedre på trommer, så begyndte jeg også ligesom at spille jazz. Og det begyndte ligesom at... Ja, der kunne jeg mærke, der blev jeg sådan virkelig bit af musik, eller sådan... Og jeg øvede vildt meget, og på den måde, ja, på den måde tror jeg, at jeg begyndte at spille musik. Så var det først meget senere, jeg ligesom begyndte at skrive selv. Altså, ja, for indtil da havde jeg havde bare spillet, men det med tekster, det kom ligesom meget senere til mig. Ja, og det tror jeg, det begyndte med... Det begyndte med, at jeg hørte sådan, du ved, det jeg laver nu, det er jo sådan lidt hiphop-præget. Men for mig var hiphop, i hvert fald før jeg selv begyndte at skrive, var det meget sådan, det var noget, jeg ikke rigtig følte, eller sådan, fordi jeg følte, det var meget sådan kvindeundertrykkende og meget sådan materialistisk, og det var bare ikke sådan rigtig en vibe, jeg var på. Men så begyndte jeg at høre sådan noget lidt mere sådan politisk hiphop, og det var ligesom min vej ind til sådan selv at skrive. Jeg kan huske, jeg var til sådan en koncert på Tusindfrod i Aalborg, hvor jeg er fra, med et band, der hed Mor, som var det, som Møs spillede i før. Og det åbnede virkelig sådan en verden for mig, fordi der kunne man kunne ligesom rappe på en helt anden måde, følte jeg. Og, ja. Og det var jo ikke hiphop, men samtidig var det alligevel sådan danske tekster, jeg kunne relatere til. Så begyndte jeg selv at skrive. Altså sådan en sang, jeg virkelig sådan... Jeg kan huske, den dag jeg hørte den, det er sådan en sang, der hedder Prayer, Protest, Peace, med sådan en jazz-trommeslager, der hedder Max Roach. Og den kan jeg huske, den var jeg sådan blæst helt væk, altså sådan, da jeg hørte den. Jeg hørte den igen og igen og igen, og jeg synes, den var så vild, fordi at den, altså sådan, den havde en helt vild struktur, følte jeg. Altså sådan, man kan ligesom mærke, at det starter med prayer, og så bliver det protest, og så bliver det peace. Og sådan, den sådan, altså at have en sådan lidt lineær struktur, tror jeg er noget, jeg ligesom gør ret meget, eller sådan inspirerer mig meget i forhold til musik. Måske i modsætning til sådan lidt mere sådan, i modsætning til sådan at skrive et hit, og sådan at, så har vi et intro, så har vi et vers, så har vi et hook, så har vi et B-stykke, så har vi et hook, og sådan... På den måde kan jeg... Så jeg tror, jeg prøver at tage nogle følelser, og så ligesom prøver at tage det et sted hen tit. Jeg prøver tit at komme nogle vegne. Jeg tror sådan bare generelt det at høre, altså musik, tror jeg inspirerer mig meget. Også i forhold til, da vi lavede Kommende og Stulne med vores laver lidt, som jeg lavede med El Peligro, som var min første udgivelse. Den er jo blevet til, eller sådan, det er jo næsten kun sample, eller sådan, vi har jo produceret den på to pladespillere og en mixer. Og på den måde, altså sådan, man har virkelig hørt en masse altså, mærkelige ting igennem, for ligesom at finde den rette bassgang, man kan, altså du ved, sample til ugenkendelighed. Og så, ja, så blev jeg, ja, så begyndte jeg, så da jeg selv begyndte at skrive, så begyndte jeg ligesom selv at, høre musik, og noget jeg sådan altid vender tilbage til, det er sådan Outkast. En sang, jeg virkelig har optur på, det er den der Get Up, Get Out, fra, jeg tror, deres første studiealbum, som er et helt vildt, altså et helt vildt nummer, og med en helt vild vibe, og også en helt vild produktion, sådan en helt beskidt produktion, hvor man ligesom, man kan høre, du ved, det der knitrende fra pladespilleren og sådan. Der næsten
Ja. Der lyder som sådan et træ, der brænder eller sådan noget. Det er ret vildt. Eller sådan. Og det tror jeg også, jeg har taget med mig fra, da jeg sådan spillede rock og jazz. Eller sådan. At det godt må være sådan lidt beskidt. Så jeg prøver også at gøre det sådan lidt... altså sådan lidt spontant og sådan lidt DIY og sådan lidt nøgent, tror jeg også er noget, jeg prøver at tage med mig. I min musik. Jeg bruger min computer, så samler jeg meget, optager meget forskellige lyd. Og så har vi jo, ja, så har vi jo bare brugt to pladespillere og en mixer. Så på den måde har det ligesom været sådan meget, ja, eller sådan, det har været sådan, det, da vi lavede den plade, var det sådan lidt dogmatisk, eller sådan, det var sådan lidt en ting, vi gerne ville prøve, ligesom kun at skabe noget. Altså i stedet for, nogle gange kan det godt blive sådan lidt, uoriginalt, hvis du ved, alle producer bare har den samme sådan sample pack og sådan noget. Så det, på den måde tror jeg, det har været meget bevidst for os, at vi gerne ville prøve at bruge nogle sådan lidt mærkelige lyde, man finder på en eller anden helt mærkelig LP, man har købt til et eller andet loppemarked i Nordjylland, eller i Spanien, eller hvor hvad nu. Fordi man får, eller sådan, man får altid et eller andet uventet ud af det, i stedet for sådan at bare køre i sin faste smuriller. Og jeg tror også, eller sådan, jeg kan godt bare sådan, ligesom folk måske tit kan have optur over en melodi, eller et virkelig, virkelig godt vers, eller sådan, så kan jeg virkelig tit have optur over over en lyd, eller sådan. Jeg kan tit godt have optur over også nogle lyd, man ikke lige tænker, der var der, når du først hører pladen, men den måde, du får det ind i computeren på, og sådan tit kan der godt komme, ja, som sagt, altså sådan, bare lyden af en LP, synes jeg, er ret vild, eller sådan. På den måde synes jeg, det er ret nice, når mediet taler, som med en pladespiller. Ja, så det er sådan meget det grej, vi bruger. Jeg har også gerne, eller sådan, jeg vil også gerne, i og med, at jeg, altså sådan, jeg vil også gerne selv indspille mine trommer på et tidspunkt. Og det tror jeg også, jeg kommer til. Men lige nu er det meget sådan. Lige nu har det lidt været benspænd. Kun at arbejde med det grej. Jeg kan vildt godt lide altså sådan, at have folk med i studiet. Det er virkelig noget, der giver mig helt vildt meget. Og sådan, jeg kan vildt godt lide den her sparring, der ligger. Sådan, det kan jeg i hvert fald mærke, når jeg selv, altså når jeg laver en sang, som jeg selv producerer for bunden, og hvor jeg selv laver det hele, så synes jeg, der går vildt meget... sådan, ja, der går vildt meget sådan, altså, vildt meget af det, der gør mig glad ved at lave musik, er virkelig det her med at spare med andre. Og det er uanset, du ved, om det er, når vi er ude at spille, at man altså sådan, kigger noget på publikum, eller kigger på de andre, man spiller med, eller om det er, du ved, især i studiet, synes jeg, det er vildt fedt at kunne spare med folk, og sådan kunne bare skabe noget sammen. Det synes jeg virkelig... det gør virkelig, virkelig meget for mig. Eller sådan... Og selvom det også kan være nice at skrive en sang alene, så synes jeg bare, det er meget fedt. Og sådan. Også selvom altså, de mennesker, du tager med i studiet, ikke engang du skal lave noget på den sang, du laver på, eller hvad nu. Det giver bare en helt vild energi. En som... Altså sådan, en kunstner, der virkelig har været meget med sådan... under skabelsen af min første EP, der kom der stuen i vores naver. Det er sådan en rapper fra Aalborg, der hedder Mikkel Senior. Et nummer, som har gjort meget indtryk på mig, er et nummer, der hedder Under Portland, med gruppens skyld. Og jeg tror også, du, hvis man dykker ned i det, så tror jeg også godt, eller sådan, jeg kan i hvert fald godt mærke, at han har været med til på en eller anden måde at skabe den EP, du, selvom han, du, bare er folks tilstedeværelse i rummet. Er ret vildt.